Hermed en video til, hvordan man laver efterbehandling til forsøget, hvor I svingede mobiltelefonen rundt. For at kunne lave efterbehandlingen, så er der lige nogle ting, der skal gøres både i Windows og i Mac, for at det fungerer ordentligt. Og derfor så består den her video af først lige en introduktion til, hvordan man indstiller tingene rigtigt i Windows, og derefter en video om, hvordan man indstiller tingene rigtigt i Mac. Og derefter så er der så selve efterbehandlingen. Så, men lad os se på, hvordan man gør i Windows først, så man kan komme i gang med det. Og de data, som mobiltelefonen har optaget, de skal jo fra mobiltelefonen, og så skal det over i computeren. Og det gøres ved, at I sender en e-mail med de her data fra jeres mobiltelefon over eller til jeres e-mail, og det har nogle af jer garanteret allerede gjort. Hvis man ikke har gjort det, så kan man altså gå ind og finde nogle data, som jeg har lavet med min mobiltelefon inde under modulet. Det var også det, som var vedhæftet sidste modul, og der er sådan en fil, der hedder accelerometer.cvs eller csv, og det er den, vi skal ind på. Klikker vi lige på, så bliver den hentet ned til ens computer. En del af databehandling eller efterbehandling skal vi lave i Capstone. For at det fungerer, så skal vi lige ændre nogle indstillinger i Windows først, for at Capstone kan læse de her data, vi har fået fat i. Og her er det vigtigt, at Capstone er lukket ned, inden vi gør de her ting. Jeg lukker lige den her browser ned. Så man skal altså have Capstone lukket, inden man går i gang med de her ting. Det næste vi skal, det vi skal i indstillinger i Windows. Det er det samme, selvom lige meget om det er Windows 8 eller Windows 10. Så vi går i indstillinger, og så her der søger vi på området. Den har vi her. Det er den, vi skal ind i. Herinde er det sådan set lige meget, hvilket sprog det er, selvom jeg har sagt noget andet tidligere. Om det er engelsk eller det er dansk, det vi skal ind i, det vi skal ind i det her. Der er flere indstillinger hernede. Og så skal vi ind i, yes, det vi skal ind i, det er, at vi skal ind her på decimaltegn, og der skal vi altså ned og ændre det til et punktum, i stedet for et komma, og så det, der hedder ciffergruppe separator her, det skal ændres til et komma. Så der skal være et komma der, og der skal være et punktum der, og så ser vi bare ok til det. Og lukker ned her, og så starter vi Capstone op. Nemmeste måde at gøre det på, det er at gå herned, og så lige skrive Capstone, så kommer den frem, vælger vi, lige søger på den dernede, og så skal vi importere de her data her, så går vi op i fil, og siger importere data, altså det her vi har for vores mobiltelefon, og nu ved jeg ikke, hvor man har gemt det hen, mit det ligger i overførsler, der kommer der automatisk ned, som det første i hvert fald. Accelerometer finder vi, det var den vi hentede ned før. Data, så importerer de, siger OK til det, og